Hej, vi er Jonathan, Mads, Zoe og Lasse, og vi er i gang med at lave en biologipræsentation om økologi. Og tirsdag den 29. april, der undersøgte vi det, vi skulle undersøge, og rapporten den er lavet den 5. maj. Og formålet med vores undersøgelse, det var at finde ud af, hvor rent eller forurenet vandet i Vestvolden var. Og det gjorde vi så ved at undersøge, hvilke dyrearter, der levede i Vestvolden. Da vi først så Vestvolden, så forventede vi ikke, at makroindekset var særlig højt, fordi at, den så ret forurenet, og det så lidt dødt ud. Så vores hypotese er, at makroindekset ikke er særlig højt i Vestvolden. Ja, og så går vi så til teorien, hvor på den her figur, hvor at på x-aksen der har vi antal forskellige dyregrupper, og på y-aksen der har vi så en forureningsindikator og forureningsdominant og en renvandsindikator. Så vi kan se ud fra den her figur, at hvis vi finder mange forskellige dyregrupper, og samtidig også finder den her renvandsindikator, så er det tegn på, at vandet er rent. Hvorimod hvis vi finder få dyregrupper, og samtidig finder den her forureningsindikator, som for eksempel rottehalen, er det tegn på, at vandet er forurenet. Og så er det med, at når der er få dyregrupper i det forurenede vand, så vil der også oftest være mange af den enkelte art. Altså for eksempel vil vi finde mange rottehaler. Derfor kan man faktisk godt finde få rottehaler i rent vand, men hvis man finder mange rottehaler, er det jo så forurenet vand. Derimod vil man ikke finde slørvinger i forurenet vand, da de simpelthen har behov for en vis mængde ilt. Vi har sat fokus på 4 forskellige dyr, der har tilpasset sig forskelligt for deres fysiologiske områder. Vi har kigget på døgnfluenymfen, som har øget hudens overflade med nogle tynde gælder, som sidder ude for kroppen, så den kan optage mere ilt, som vi ser her på billedet. Det andet dyr, vi har valgt, det er den røde dansmyglav, som indeholder stoffet hemoglobin. Det gør, at ilten binder sig til kropvæsken, som så afgiver det til de celler, der respirerer. Det tredje dyr, vi har, det er rottehalen. Rottehalen har det her meget praktiske sugerør, som den stikker op over vandoverfladen, sådan så den simpelthen kan få ilt direkte fra atmosfæren. Og det fjerde dyr, vi har kigget på, det er vandkalven, og den har nogle dækvinger, og indenunder dem så gemmer den luft, så det bliver sådan en stor luftboble, når den dykker, og den bruger det så efterhånden, og så bliver luften mindre og mindre, når den er derinde. Ja, og vores metode, det er så makroindeksskema, som vi ser her. Og som materialer brugte vi vores gummistøvler, vores bestemmelsesnøgle og vores fiskenet. I Vestvolden der fandt vi igler, vi fandt muslinger, vi fandt dovenfluer, vi fandt dansemyg, vi fandt vandbiller, vi fandt vandtæger og vi fandt vandmidler. Hovsa, vi fandt også vorfluer. Ud fra de dyr, vi fandt, så kan vi jo bruge det her makroindeks til at finde ud af, hvordan vandkvaliteten er i Vestvolden. Og man starter bare op fra, eller i første omgang, så finder man lige ud af, hvor mange grupper af dyr vi fandt. Og vi ligger i det gruppetal, der ligger mellem 6 og 10. Så vi skal kigge her på den her række. Og så kan vi se, at vi fandt ikke nogen slørvingnymfer eller døgnfluenymfer. Men vi fandt vorfluelarver, og det vil så sige, at vores indekstal ligger på 6 eller 5. Og det er nok en 5'er. Og så kan vi så gå ned her, og så kan vi se, at vandkvaliteten er middel, og forureningsgraden er også middel, ud fra vores makroindeks. Og inden under diskussion kan man se, at hvis vi havde fundet slørvingelarver, så havde vi fået et højere indekstal, da slørvingelarver og slørvingenymfer kun lever i vand, som er rent.
Og grunden til, at miljøbiologer bruger makroindekset til bestemmelse af vandkvaliteten i stedet for kemiske målinger, er på grund af, at kemiske målinger kan være påvirket af alt fra vind, vejr, årstider, dag og nat. Formålet var at finde vandkvaliteten i Vestvolden, og vi fandt ud af, at Vestvolden har et makroindeks på 5. Og det vil så sige, at Vestvolden har et middelforurenet vandkvalitet.